Er vi klar? Ja. Okay. Hej. Hej. Ja. Sender vi live? Det gør vi. Hej, Karsten. Spørgsmål. Ja, hej, Karsten. Den lugter stadigvæk. Det er det, de smager af. Det talkum, der er inde i de der... Hej. Du filmer allerede? Ja, det gør jeg. Med lort. Jeg undskylder. Hej. Skal jeg bare tage den? Hvor sætter du det her? Tak for det. Jeg vil sige, at jeg tænker, at jeg må skabe en vis form for respekt. Jeg filmer. Der er ikke noget mere sammenhængende, ikke?